fruits and vegetables. So first, why do people think that fresh is better? I think it mostly just stems from the idea that fresh implies less processed, and less processed implies healthier, and of course, while... God dag og sommer, velkommen til den her vlog slash Q&A little thing. Jeg var ikke helt sikker på, hvad jeg skulle gøre i den her video, så jeg tænkte, jeg ville bruge tiden under træning til at svare på nogle spørgsmål, I sendte på mig til, eller sendt til mig på Instagram. Så vi tager lige under de her to, eller de her træningsklips, to spørgsmål fra mobilen _ på Instagram. Jeg skal nu lige spørge spørgsmål op på skærmen. Så første spørgsmål, det er, hvordan ser din makrofordeling ud? Herunder, hvad hedder det, min bulk til newcomers. Men lige nu lægger jeg på ca. 150-160 gram protein. Det er cirka meget godt. Det er ikke for meget, ikke for lidt. Så cirka 500 gram kulhydrater og 80-100 gram fedt. Jeg prøver så, at man kan spise en lille smule mindre fedt nu, da jeg har læst en masse artikler, der viser, at kulhydrater er meget bedre i forhold til muskelforøgning. Og hvis du spiser mere fedt, og bygger du mere fedt under en overskudsperiode. Det giver meget god mening. Mens før har jeg haft svært ved at få min kalorier ind, hvis det kun er kulhydrater. Men det går bedre nu, så det er super fedt. Hans andet spørgsmål, det er, hvad er min mening om dirty bulk? Dirty bulk forstod, at man ikke spiser særlig meget, kort og kort, sund mad, clean foods, og kun fokuserer på at få alle sine kalorier og rigtig, rigtig mange af dem igennem dårlig mad. Det jeg synes i forhold til dirty bulk, det er, dirty bulk er for mig et lidt andet begreb end det. For mig er dirty bulk en lidt mere i forhold til, at hvis du rammer din protein, du har et fast antal gram protein og fedt, men så spiser du så mange kulhydrater du kan. Selvfølgelig vil det være bedst, kan man sige, at få dem fra kort god mad, men under en dirty bulk vil det være nemmere at få rigtig, rigtig mange kulhydrater igennem, måske slik, igennem andre og hurtigere kulhydratkilder end f.eks. rispasta og sådan nogle ting. Det er for mig en dirty bulk, og ikke bare, man spiser usundt alle måltider, kan man sige. Og så spørger man også, hvad der er bedst til at få gains og få bedste resultater, og det vil jeg sige, det kommer meget an på, hvordan ens performance er i, til sin træning, og hvis man har den samme performance, så er chancen for, at hvis du spiser de samme makroer i dårlig mad og god mad, så længe du får de samme træninger, så længe du rammer de samme vægte, så hvis de her træninger vil være præcis det samme, vil der ikke være særlig meget, særlig stor forskel på, man kan sige, hvor meget du får ud af det. Det vil være meget få procent. Det der, man kan sige, det sker så ikke så ofte, at man præsterer på samme måde. Men som hvis man gør, hvis man havde en masse gode kulhydrater i sig, for gode kulhydratkilder, end man vil have fra, hvis man har spist, det vil jeg ikke, pandekager til morgenmad, og så en lille smule slik, eller noget til lige før træning, end hvis man har spist en god gang havregryn til morgenmad. Måske drukket en lille smule kakao, og så spist noget kylling og noget ris til frokost. Der vil nok være stor forskel for, da man præsterer, men chancen for, at du får meget bedre gains, er ikke særlig stor, så længe din træning og din præstation i selve centret er det samme. Håber, I svarer et spørgsmål. Der kommer et stort spørgsmål under træning senere, men jeg håber, I nyder resten af videoen. Så vi kommer hjem fra træning. Det var en meget god træning, for at være helt ærlig. Ofte, når jeg ved, at jeg skal træne to gange om dagen, synes jeg altså, den første træning, også ofte den anden, bliver super god. Fordi jeg ved, at jeg skal ikke helt ud til enden, hvor jeg vil være dø, og slet ikke have noget energi tilbage. Jeg ved, at jeg skal kunne træne ofte én muskelgruppe, i hvert fald om morgenen. Og så ved jeg, så kan jeg bare smadre mig selv fuldstændig i den gruppe, men så stadig have noget energi tilbage, når jeg er færdig med træning. Hvilket er super dejligt, at jeg skal gå resten af dagen med, og så ikke være super flad og træt, og bare vil ligge på sofaen eller ligge på sengen og slappe af. Så super dejligt. Jeg er ikke sikker på, hvad jeg kommer til at snakke om under træningen, så jeg tænker lige, hvor hurtigt går igennem træningen. Jeg startede ud med flad bænk 4x4 med 105. Første sæt, voldt godt. Andet sæt, tredje sæt, voldt godt. Fjerde sæt. Noget værre lort. Jeg tror, jeg fik dem i skue ved alle mine 4 reps. Det var helt forfærdeligt, men jeg fik dem op. Det går, jeg ved, jeg er stærk nok til at presse igennem, da jeg har fået flere reps med det. Det var efter, jeg ramte 125 kilo bænk, som jeg gjorde her i sidste uge. Tog lidt skridt tilbage, stille og roligt, og købte nogle sensor reps, jeg ved, jeg godt kunne tage, og så bygger vi stille op derfra op til 130. Så efter det, så kørte jeg noget eller noget pin press. Man bruger sådan en pussy pad, putter den på stangen. Så limiter den range of motion med cirka 5-6 cm. Der kørte de bare to speed singles med 100. Ikke noget specielt, det var bare lige for at få noget accessory arbejde ind. Så skal vi videre til noget, jeg begynder at lave igen, og det er en eller anden barbell press. Jeg går lidt død med en eller anden dumbbell press og tænkte, hvorfor ikke prøve den dejlige
exercise that is called incline barbell press. Der kører forholdsvis højt volumen, 5 sæt af 10 i dag med 67,5. Det lyder ikke af meget, men jeg er slet ikke vant til at køre så højt volumen, så kilo er nødt til at være meget langt nede, for at jeg kan få presset alle 10 reps i alle 5 sæt. Men det er været stille og roligt bygge på op til at ramme sådan noget 80 for 5 sæt af 10 og sådan noget den stil. Så det er stille og roligt progressive overhovedet på den, i stedet for incline dumbbell press, og så vil jeg også begynde på horizontal chest press, den plate loaded, bare sådan helt normal. Det var pænt dårligt. Men altså, når du sidder flat og presser horisontalt, en maskine, jeg aldrig rigtig har lavet, men med lav vægt og kontrolleret vægt, så synes jeg faktisk, den er helt fint. Så det er de tre øvelser, jeg har mest fokus på lige nu. Flad bænk med styrkeprogression, og i de to andre øvelser mest hypertrofi-fokuseret progression. Det er også derfor, det ligger i højere reps. Så yes, senere, der bliver skulder. Ah, super fedt. I don't know. Jeg skal lige bade, jeg skal også noget spise, og så skal jeg snart til vasketøj. Så står du her. Sådan her, hvor du står med siden til og snakker til det. Godt. Til frokost, der er det bare noget helt simpelt. Pasta med noget kylling. Cirka 100 gram kylling og 250-300 gram kogt pasta. Cirka 125-160 gram ikke kogt pasta. Og så det, der vil jeg sætte. Der vil jeg bruge en lille smule mayonnaise, og så vil jeg bruge det her chili ketchup. Jeg er ikke så stor fan af ketchup, men jeg tænkte, jeg håber, vi smager mere chili end ketchup, og det gør det også, så heldigvis. Så de her to ovenpå, så er det bare vores hurtige frokostmåltid. Og så inden vi tager til træning igen lidt senere, så skal jeg også lige have et pre-workout meal, som jeg ikke helt sikker på, hvad kommer til at bestå af nu, men det kommer jeg også til at se. Så min bror og jeg, som bag kameraet, er også lige i gang med at vaske noget tøj, og det er jo altid lykkeligt. Okay. Det er tørt. Mit værelse er et complete fucking mess lige nu. Det er ude ved op senere, I promise. Jeg skal lige spise 3 riskiks, drikke et stort glas vand, som forhåbentlig vil hjælpe mig med at få et bedre pump, og så ser vi hurtigt en, måske en træningsvideo, eller noget Jeff Nipper, der hun havde. Jeg må se den nu, der billede af mig og min bror her. Tilbage fra, da vi boede på Lolland, da jeg var ikke så gammel, og han var mindre gammel, som man siger. Vi ses. Let's get it! Så er vi tilbage igen, og her har vi et spørgsmål fra Oscar Grøn, som stiller spørgsmålet. Top 5 øvelser til masse. Og jeg brugte lidt spørgsmål til at tænke lidt over, hvis jeg kom til at vælge 5 øvelser, hvilke 5 øvelser ville jeg så lave, i forhold til, hvis jeg kun skulle lave dem resten af mit liv. Og det jeg kom frem til, det var bænk, squat, dødløft, overhead press og bend over rows eller pull-ups. Man kan sige, at squat og dødløft, det er helkropsøvelser, og generelt nok nogle af, to af de bedste øvelser, man nogensinde kan lave. Bænkpres, det fokuserer på brystet og triceps, og det rammer også en lille smule skulderen. Overhead press, det er en lille smule mere fokus på skulderen, også en lille smule triceps, og så bend over rows, vi fokuserer på ryggen og biceps og bagskulder. Og så snakker man sige dødløft og squat, uanset om du laver konventionelt eller sumo dødløft, vi har langt mere fokus på benene, men igen, helkropsøvelser. Og der tænkte jeg, at jeg vil ikke bruge sådan noget som en easy bar skull crush eller et close grip bænkpres eller noget. Jeg tænker, at hvis man skulle vælge 5 øvelser, som man kun vil have til program, hvis man eventuelt er en begynder, og bare vil lave et simpelt program, så vil det være de 5, jeg vil anbefale. For man får ramt hele kroppen, så er der selvfølgelig sådan noget som læg,
Der vil være svært at ramme, og som nakke får man ikke lige så meget ramt af, men sådan nogle små muskelgrupper, som man selvfølgelig altid kan inkorporere i sit program senere, hvis man ikke kun lige skal holde sig til de fem øvelser. Men det er de fem øvelser, jeg gerne vil anbefale. Igen, hvis man begynder at skal lave sit eget program, lav 20 sæt af hver øvelse, eller ja, hver øvelse fordelt på 3-4 træninger måske i løbet af en uge, og så er du egentlig meget godt sat på vej til at få en rigtig god fysik. Så længe du har fokus på progressive overload i de forskellige øvelser, så tror jeg faktisk, det er en rigtig god måde at starte ud på. Så lige for at opsummere, man kan både ramme biceps og triceps, bænk triceps, bend over rows eller pull-ups biceps. Noget mere, man tror faktisk, skulderen har sin egen øvelse, men det bliver også brugt en lille smule under. Bænkpres, og så har vi to helkropsøvelser som dødløft og squat. Så jeg håber, du fik noget ud af Oscar Grøn. Tak fordi du følger med på Instagram. Nyd resten af videoen. Jeg fik ikke filmet så fandens meget af træningen, men vi fik trænet det, vi nu skulle. Vi fik ramt det, vi skulle. Mærkeligt ud, der kommer. Egentlig en fin træning. Jeg fik lige mødt Lukas. Vi aftalte lige, at vi lige hurtigt skulle mødes, inden han skulle afsted igen. Så vi lige hurtigt kunne sige hej. Jeg har fandme ikke set drengen i rigtig, rigtig lang tid. Han har været til EM i softball. Der fik de bronze. Han er selv lidt skuffet. De sagde, at de godt kunne have fået bedre, men i det mindste fik de en plads til VM, hvor de skal afsted på en eller anden tid. Den var ikke lige fortalt. Så det var dejligt lige at se ham igen. Nu skal vi hjem. Vi er på vej hjem nu. Jeg tænker, at jeg måske lige skal have noget at spise, men ellers har jeg lavet min bror, at vi er nødt til at spille noget fodbold. Det er stadig lyst. Vejret har også klaret sådan en smule op. Det var sådan ret skyet, der gik hen faktisk, for at være helt ærlig. Så heldigvis er det blevet en lille smule bedre vejr, en lille smule bedre fodboldvejr. Så tænker vi måske lige gå ned og spille en halv time, 5 minutter. Bare lige sparke lidt, bare for at gøre det, fordi det er super hyggeligt, vejret er dejligt. Så er det pisse sjovt. Så ellers 1-1 mellem England og Kroatien. Jeg håber vildt Kroatien de vinder. Ikke stor fan af det engelske hold, så heja Kroatien på kroatisk. Altså Frankrig vinder VM, så det er da ikke det store spørgsmål ved. Min bror og jeg er kommet hjem fra at spille noget fodbold. Det blev lidt mørkt, så jeg tænkte, hvor må jeg hellere gå. Jeg har ikke spillet fodbold i noget tid. Jeg fik lige lov til at spille en kamp for nogle uger, så det var meget hyggeligt. Smadrede mine ben i 5 dage. Kunne ikke træne ben i en hel uge efter. Så det var altså hyggeligt, når man er ved at tage tunge bentræninger, og man slet ikke kan klare én enkelt fodboldkamp. Så ja, nu skal jeg have noget mad. Jeg skal have pizza. Og det er en grund til, det er fordi, nu har jeg trænet 2 gange og spillet fodbold, og jeg har forbrændt rigtig mange kalorier i dag. Så hvis jeg skal være bare nogenlunde tæt på et kalorieoverskud, så er jeg nødt til bare at pumpe kalorier med lige nu. Så. Og det er selvfølgelig ikke noget mod. Jeg er ret sikker på, at jeg har min protein allerede nu. Så jeg er på mindst 120 gram nu eller sådan noget. Så pizzaen vil sætte mig lidt skub længere op mod. Det skulle være fint. Jeg tænker også, at jeg slutter vloggen nu. Der er ikke så meget andet at vise. Jeg skal bare have ruttet op herinde, som jeg sagde, jeg ville gøre, men ikke har fået gjort nu. Fuck. Procrastination. Husk også, at man like, hvis I kommer så langt, og hvis I ikke er subscribed, så man gør det. Social media i description. Mange tak for det, som er. Breakfast with a bitch named Tiffany, huh? Wrist game is stink, cause it's ivory, huh? Got your mommy with me now, irony, huh? Trying to pipe my dentist, fake a cavity, huh? What? I got my panties up, and you with Drew. I got my panties up, and you with Drew.